Hej med jer. Mit navn er Maria. Jeg kommer fra Hyllemors Have. Den her video den handler om, hvor let det er at lave sin egen firesider. Og den følger den opskrift, som du formentlig allerede nu har hentet fra min hjemmeside, hvor jeg giver dig opskriften på firesideren. Firesideren er en urtemikstur, kan man kalde den, eller en urteeddike. Det er i virkeligheden et fantastisk remedie til at holde alskens forkølelse og influenza-virus fra døren. Jeg har selv rigtig, rigtig gode erfaringer med den. Jeg har taget den hele sidste vinter, ca. 15 ml om dagen, det vil sige en stor spiseskefuld. Og det har altså vist sig at kunne afværge rigtig mange forskellige af de her snotnæser og halsinfektioner og ellers andre ting, man kan rende ind i. Og særligt i øjeblikket, hvor de her samfundsmæssige sundhedsstorme raser, så kan det være rigtig godt at kunne gøre noget ved naturens hjælp for at kunne forebygge og passe godt på os selv og vores nære og kære. Det er et æselspark af dimension, man vågner. Det vil jeg roligt afsløre, det kan I nok godt selv regne ud. I opskriften der har jeg sat måleenheder på, fordi der er altid nogen, der skriver og spørger mig bagefter, jamen, hvor meget bruger du af hvad? I virkeligheden så bruger jeg lidt på slump, og i virkeligheden så bruger jeg cirka en håndfuld af det ene og en håndfuld af det andet. Men for letheds skyld og for jeres forståelses skyld, så har jeg valgt at sige 150 gram ingefær, 150 gram hvidløg, 150 gram peberrod. Hov, det her løg, det var taget fra, tror jeg. Eller så var det med. Nå, nu kommer det med. 300 gram løg. Så har jeg taget lidt. Vi glemte 75 gram chilier. Nu er mine chilier lidt tørre. Så de vejer selvfølgelig ikke helt lige så meget, men der er cirka, hvad der kunne have svaret til frisk vægt på 75 gram. Så har jeg fra min have taget et udvalg af antibakterielle og virushæmmende urter. Der er rosmarin, der er timian, der er salvie og der er oregano. Men der kan du faktisk bruge de planter, du allerede er vant til at arbejde med, de planter, du allerede har i din køkkenhave. Du kan helt udlade dem i den oprindelige opskrift. Der er det lavendel og rosmarin, tror jeg, der bliver nævnt. Det er jo sådan, at den her opskrift den stammer helt tilbage fra middelalderen. Ikke lige præcis i den her form. Den er blevet modificeret lidt, som tiden er gået. Men der har den altså været brugt som et middel mod at afværge pest og andre dårligdomme. Så man kan sige, at i disse tider så er det i hvert fald ikke noget dårligt valg at tage en mundfuld firesider hver morgen. Man behøver ikke tage den forebyggende, man kan også vælge at tage den ved optræk til infektion. Det vil sige, når man begynder at få den her snotnæse, eller når man begynder at få den krillen i halsen, så kan man altså tage en spiseskefuld hver 3-4 time, indtil man føler, at symptomerne er aftaget. Jeg er en doven skid, det siger jeg tit på mine videoer, så jeg gider ikke skralde og alt det der. Jeg skærer enderne fra, og så findeler jeg det, og så kommer det i glasset. Det kan jeg jo selvfølgelig godt gøre, mens jeg snakker. Jeg har skyllet, og det er svært at skære sådan nogle peberrødder. Jeg har skyllet peberrødderne, peberrøden, der er jo ligesom kun én, og resten er ikke vasket. Jeg tror ikke, jeg snakker, mens jeg skærer, fordi jeg bliver simpelthen for uopmærksom. I stedet for, så klipper jeg måske en lille smule, eller spoler lidt hurtigt fremad, så skal I få lov at se, hvor let det går at fylde glasset op. Glasset her, der kan være 1,5 liter i. Jeg bruger æblecideredike, og det er ikke nogen affiliate-aftale, men jeg synes, at urtekrams, den er både billig og god. Nu vil der så ske det magiske, at jeg skærer alting i små stykker og putter det her op i. Jeg har gode venner, som skræller og er meget ordentlige og findeler, og så når man engang efter de 3-4 uger siger alt det her lækre materiale fra, så gemmer de materialet og bruger som smagstilsætning, når de laver gryderetter eller andre, hvad som helst på et komfur, der kan bruge en skefuld af hvidløg, løg, chili og ingefær osv. Så det er så det, der kommer til at foregå nu. Nu holder jeg mund, og så skærer jeg i små stykker. Der er en vigtig ting, som jeg egentlig gerne lige vil fortælle jer, inden at jeg fylder resten af glasset op, og det er, at hvidløg, det aktive stof i hvidløg hedder allicin, blandt andet. Der findes mange forskellige aktive stoffer,
Men der er det med hvidløget, at for at det er allermest effektivt, så skal det faktisk i forbindelse, eller så skal det optage ilt, for at kunne udskille den her allicin. Og derfor så ville det man med fordel have kunne bryde sine hvidløg som det første, inden man går i gang. Sådan at hvidløgene kan få lov at ligge og ilte lidt. Og i den bedste af alle verdener, det har jeg nogle gange gjort, så har jeg faktisk presset hvidløgene på forhånd og ladet dem ligge. Så de har kunne ligge og gå i forbindelse med, med ilten i luften. Nu får de bare lov lige at ligge her. Og så er der i hvert fald nogle af brudfladerne, som kan lave den her kemiske reaktion, der skal til for, at det virker rigtig godt. Man kan sige, at hvidløg skal helst spises i rå form, for varmeprocessen, når man bruger den til mad, den er faktisk med til at nedbryde noget af den her allicin, som er den effektive del i låget, hvidløget. Så det var bare lige et noget, jeg glemte at sige. Det skynder jeg mig lige at sige, og så får det lige lov at ligge lidt her. Og så kan man jo være totalt nørdet og sige, nå ja, men nu er det jo kun lige der på brudfladerne, at det så når at gå i forbindelse med ilten. Og ja, det kan man jo sige, men igen, så har jeg det også sådan lidt, når man lidt er bedre end ingenting. Så det kan nå at ligge og få ild på, det synes jeg sådan set er okay. Og så kan I se, hvor struktureret jeg er i et køkken. Så er vi faktisk kommet til den sidste del af opgaven, så at sige. Det, som I kan se, så er glasset nu fuldstændig fuld. Faktisk har jeg måske nok været en lille smule overivrig og lidt for gavmild måske. Men det virker. Og så er det altså bare at hælde æbleeddiken på. Og der er jo nogle mennesker, der sværger til, at æbleeddike i sig selv har helbredende effekter. Jeg går ikke så meget op i alt det her med syrebase og så videre, så videre, så videre. Men det jeg går op i, det er, om det virker. Og fejresejderen har vist mig, eller har vist sig at virke for mig, vil jeg hellere sige, være særdeles effektiv. Og jeg kommer i hvert fald til at fortsætte med at tage den her fra nu. Vi er midt i oktober og langt ind i foråret og forsommeren. Jeg har en lille smule eddike tilbage, som der nærmest er gået kombucha-fest i. Men det går fint til at komme over på, hvis ellers det kunne tænke sig at komme ud af flasken her. Eddike er jo en sjov størrelse. Så tror jeg, vi er ved at være der. Jeg stiller det her på køkkenbordet, og det kommer til at stå på køkkenbordet de her næste 3-4 uger. Og i en 4-5 dage fra nu af, der kommer jeg i hvert fald til at gå og ryste firesideren, så man er sikker på, at det hele bliver blandet godt rundt, og at der er kommet eddike rundt om alt plantematerialet, eller grøntsagsmaterialet, hvad vi nu skal sige. Jeg tror godt, der kan komme lidt mere på. Og hvis ikke den her eddikemor var så glad for at være inde i flasken, så kunne det være, at jeg også kunne få noget ud. Så tror jeg, vi siger, at det må være godt med det. Så efter 3-4 uger, så ser jeg det. Det har jeg også lavet en video om. Den skal I nok få at se. Når jeg har siddet alt plantematerialet fra, så ryger det altså bare på komposten. Og hvis jeg havde skrællet og gjort ved, så var det jo, at jeg kunne have brugt det i min madlavning. Jeg smager det til med en 2-3-4 spiseskefuld honning og saften fra 1-2 citroner, som jeg presser ned i. Og så opbevarer jeg det, den færdige fejresejder på køl i køleskabet, sjovt nok. Og så holder det sig altså, det holder sig jo ikke længere, end jeg er om at drikke 15 ml hver dag. Så herhen over vinterhalvåret, der laver jeg en ny portion hver anden måned cirka og sætter over, fordi så har jeg hele tiden. Jeg kan ikke få mine børn til at drikke det, de rynker på næsen, laver mærkelige ansigter. Det ville være fedt, hvis man kunne, fordi at der ville den også beskytte dem.
Men os, der har lyst og kan, vi skal i hvert fald have glæde af fejresejlerens gode egenskaber. Og jeg vil skynde mig at sige, at det her er jo bare min opskrift, min version. Der findes masser af andre opskrifter på nettet, og du kan tilsætte lige præcis de planter, urter og gode sager, som du er vant til at arbejde sammen med, eller som du finder særdeles effektive. Så rigtig god fornøjelse. Jeg håber, at du holder dig sund, især i disse tider. Hej for nu!